Peter, hvad er det egentlig, I tilbyder med den her Odin 2-løsning? Jamen, vi tilbyder i bund og grund tryghed. Tryghed baseret på en professionel platform med høj faglighed. Og fagligheden er baseret på, at vi begge to tilsammen har rigtig mange års erfaring inden for dansk politi, politiets efterretningstjeneste og den uafhængige politiklagemyndighed i at indsamle, behandle og anvende data, ofte i sensitive miljøer med høj grad af fortrolighed. Og derfor sælger vi en 2-i-1-løsning med en IT-indberetningsplatform og så en undersøgelsesplatform, baseret på nogle teknikker og færdigheder, som vi gennem et langt arbejdsliv har lært, og som andre ikke nødvendigvis behersker på samme niveau. Ja, tak skal du have.